Den næste, vi skal på, er ikke 17, tror jeg. Han har i hvert fald et kæmpe skæg. Til gengæld så er han lidt ung og grøn, fordi det er faktisk hans stand-up debut. Ja, så det kan gå alle veje. Nej. Det kan det. Men han virker skide flink, og jeg kan selv huske, dengang jeg startede, det gik alle veje. Men indtil videre, at det er utroligt angstprovokerende at gå op første gang, så jeg synes bare, I skal være ekstra søde ved ham og behandle ham ordentligt, fordi at, han har glædet sig til det her. Så giv en kæmpe stor hånd til Søren Leitoft. Sådan. Tak. Det er fedt, det der. Jamen, det er så første gang, og ja, jeg er lidt nervøs. Så kan vi ikke bare aftale, at hvis jeg dør i dag, fordi jeg glemmer at trække vejret, så bare lige til min søn bare i hvert fald lige sige, far er død på toppen. Altså, der var gratis fadøl og trusser på scenen, og alt det der. Bare kør på, ikke? Godt. Tak. Men altså, nej, jeg hedder Søren, og jeg er født og opvokset på Vestegnen. Yes. Nej, det fornægter sig heller ikke vel, når man ligner både en imam og en pølsemand, ikke? Altså, så... Ja. Tak. Jeg er vel egentlig bare en adfærdsdiagnose og så en plettet straffeattest for at have fuld plade, ikke? Altså, i ghetto bingo. Jeg er nok bare en voldsdom fra egentlig at kunne melde mig ind i, hvad glor du på klubben? Jeg ved ikke, om I kender den? Nej, det gør jeg nok ikke. Det er min søns, hvad hedder den dernede? Det er, ja, hvad er det nu, den hedder, den klub? Det er forældrerådet, ja. Det var sådan, det var nede på skolen, ja. Tak. Slap af. Okay, godt nok. Men det er en speciel oplevelse at vokse op ude på Vestegnen. Vi havde besøgt politiet engang, kan jeg huske, på min folkeskole. De skulle lære os, eller vise os, hvad der sker, når man smider et kanonslag ind i et hvidkålshoved. Det symboliserer selvfølgelig et rigtigt hoved. Det er der åbenbart erfaringer med. Jeg kender det alle sammen. Ikke sidder nytårsaften og tænker, nu klokken 12. Nu springer jeg det hoved der. Gør vi i hvert fald ude på Vestegnen. Så det skulle vi lære. Og jeg kan huske, at vi drenge, vi stod og kiggede på hinanden og tænkte, hvad fanden er det, han laver ham der? Jamen, det ved jeg sgu da ikke, mand. Men skulle det ikke have været 2 små nye kartofler, ikke? Til at symbolisere Johnnisen også, altså. Ja. Jeg ved sgu ikke råd til at rave rundt og springe grøntsager i luften, vel? Jeg tror, hvis min far var blevet sindssyg, tror jeg, hvis jeg var kommet hjem, og jeg havde sagt, far, det er mig, der springer madbudgettet. Ja. Ja, tak. Men var jeg kommet hjem og havde sagt, far, jeg har sprunget Johnnisen også. Så han været sådan lidt mere, det var synd. Nu har jeg endelig fundet dem. Ja. En tøsedreng. Ja. Nej, men han er også en nærerøv, den gamle der, han altså virkelig. Han ringer nogle gange til mig stadigvæk, sådan 10, 20, 30 minutter nogle gange kan der gå, før jeg tager telefonen, ikke? Ja, for at sige, hey Søren! Ja, far. Lidl har sænket kiloprisen på ost. Okay, tak skal du have, far. Jeg er laktoseintolerant, men tak skal du have. Nej, det skulle du også rigtigt, ja. Din tøsedreng var altså lige en, ikke? Ja, nej, det er en speciel oplevelse at vokse op ude på Vestegnen. Jeg har aldrig rigtig fået sådan særlig meget skæld ud af min mor. Det er de tyrkiske mødre klaret for hende, ikke? Så når vi har stået og drillet en eller anden dreng nede i gården, ikke? Så lige så er der bare kommet sådan et fortelt løbende. Ja. Lyder som en kalkun, ikke? Og så med sådan en slidt mavesko i højre hånd, ikke? Ja, så er det altså bare med at komme væk, ikke? Og det vil jeg også gøre nu. Tak fordi... Søren Leitoft! Ja, men altså... Fremragende. Det gjorde han da meget godt. Ja, fedt, mand.